Jeg læser op fra På kyssetur i legeparken. Mig og min ven er på vej i byen. Vi går gennem legeparken for at slå en smutvej ned til byen. Ud af hækken foran os hopper en fremmed mand. Han har sort hættetrøje på og en bandana om sin pande. Den fremmede spørger, om han kan købe 2 cigaretter på en sølle 10'er, men den fremmede har kun en 20'er. Den fremmede vil have 3 cigaretter for en 20'er. Jeg spørger, om han ikke kan regne. 3 cigaretter koster 30, men mens vi snakker, hopper en ny fremmed ud af hækken. Den nye fremmede er den andens ven. Han bærer en hvid hættetrøje. Han vil også have en rygepind. Og så vil de også have en lighter. Min ven har en lighter. Den duer ikke, så han kaster den ned i jorden. Lighteren springer, og de fremmede bliver sure og forsvinder. Mig og min ven går ned til byen for at se, hvad der står på menuen. Bag ved os hører vi hurtigt fodtrin. Det er de fremmede. I en synkrone bevægelser hopper de på os. Min ven vælter, imens jeg giver den anden et los. Jeg ser min ven ligger på jorden med den ene fremmede liggende over sig. Jeg løber hen til den fremmede, tager fat i hans trøje. Jeg kysser den fremmede, ikke med min mund, men med min kno. Jeg kysser ham igen og igen og igen, til jeg bliver stoppet af den fremmedes ven. Den fremmedes ven giver mig en krammer. Jeg bliver glad, kigger i den fremmedes øjne og ser, at de står i flammer. Den fremmede vil ikke være venlig, men hellere stikke mig en lammer. Efter noget tids tumlen rejser vi os op, og jeg tror, det er stop. De fremmede begyndte at fægte med arme og ben, som fangede de insekter, men jeg mærkede hurtigt, at de kastede med sten. Jeg kigger på min ven og spørger, om vi skal løbe hen og kysse dem helt i stykker. Han synes, det vil være spild af tid, og ingenting nytter. Vi tog ned på et diskotek og festede hele natten. Den aften var der ikke flere, der fik nogen på hatten. Jeg kan i dag ikke lade være med at tænke på mig og min ven, der blev overfaldet af 2 fremmede mænd på grund af noget så ligegyldigt som en lighter og en rygepind.